Jeg bliver i hvert fald optaget med det der med det levende liv i en organisation, eller se organisationer som levende organismer. Ja, der regenererer sig selv. Ja. Og hvordan kan man det? Som leder kan man være med til at regenerere en organisation. Det er også noget med at sige, hvad er mit ansvar, og hvad kræver det af fællesskab og det fælles ansvar? Ja, hvor det bliver mere end noget, der bare er individuelt. Ellers kan man godt forbinde ansvar lidt med sådan, at det er mit ansvar, eller det er dit ansvar. Men her er det mere, hvad er ansvaret i organisationen eller i relationen. Regenerativt ansvar. Og det er jo spændende at få en masse deltagere ind på denne konference, og så egentlig prøve at drøfte de her tematikker med dem og sige, hvad er deres perspektiv. Ja, og opleve det også. Udforske det, hvad er i det.